Altertavlen. Altertavlen blev lavet i 1712. Rammen blev lavet i 1775 og fuldført i 1878 af en snedker, der boede i nærheden. Den var malet af A.C. Riis Carstensen fra Sendels. Altertavlen er trefløjet, og det betyder, at den har 3 spidser. Til venstre ser man Jesus hænge på korset. Under Jesus står der: Det er fuldbragt kors 1930. Billedet i midten forestiller nadveren, hvor Jesus spiser det sidste måltid med sine disciple. Under billedet står der: Jeg har hjerteligt længtes efter at spise dette påskelam med eder, før jeg lider. Skrevet af Luk 6:15. Billedet til højre forestiller Jesus, der genopstår fra de døde. Under billedet står der: Kristus er opstanden. Hvis man kigger under maleriet af nadveren, kan man se blomstergirlander, som er fra den tidligere altertavle. Alterbord. Alterbordet står foran altertavlen. Bordet er en romansk firkantet blok lavet af granit. På bordet er der bibler, en kande med vin, en bøtte med nadderbrød og nogle alterstager. Alterstagerne er fra år 0 til 1600. Ved siden af altertavlen og bordet kan man se 2 sten støbt ned i gulvet.